Jeg kunne godt tænke mig at se subpen. Alright. Subpen, der har vi bare. Ja, det lige var. Ja, hej. Hey, der har vi sgu. Kan vi da? Ja, der er en ny zone. Det gør vi. Yes. Let's try it. Men er det ikke bare sådan noget industriel ubåds havn? Jo. Alright. Der ligger vel nogle ubåde, gør der? Det synes jeg, vi skal prøve. Så sejler vi ud og skyder nogle nuclear warheads ind over øen. Det gør vi. Det er nok der en wind, det der. Ja. Der kommer nogen over os også. Så vi skal også ned her. Åh, det skal de. Ja. Jeg bliver plukket. Jeg ligger så nede ved jorden, den her eller hvad? Enemy dropping into the AO! Targets are up! Take them out! Der lander fjender over det hele. What the fuck? Ah! Hvordan kommer man ned til den? Nå, det gør man ikke. Det gør man herover. Okay, jeg har det. Ja, jeg har det her. Yes. Ja. Jeg smider lige en plate box her. Take them down! I'm a mark. Nej, han slog fast. Ah, uheldigt. Var det slået først? Nej, jeg manglede det. Ja. Det var præcis det, der skete. Jeg havde fået ham så langt ned, at det var første slag, der afgjorde det. Second waypoint, negative. Cancel that. Field upgrade. Okay, jeg blev lidt så... Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Your teammate has been cleared for redeployment. Well done. Yeah. Got gas moving in. Have we got a slit? Marking shotgun. Jeg er en far, jeg har kommet dem. Det er sjovt. Alright, all safe. Hvor blev kassen af? Er den sprunget? Kasse. Hvor er den med jorden her, mand? Det skal der love for, mand. Vi kommer ind i floden her lidt. Åh, ja, den er nok rødder. Nå. Skal vi tilbage og hjælpe Danny, der pusher den der lige med alene? Så gør vi. Vi kender. Jeg har lige lukket den. Den er cracket. Det giver mig lidt på vildt her nu. Har vi ikke bare set her, så vi kan købe nogle AB? Nå. Boogie. Åh, oh, det er lige 1200. Eller det hele. Er de på dig, eller hvad er det, Danny? Op er der både nogen på mig og nogen ved siden af mig? Der er to hold her. Hvad fanden kommer han op? Ja, der er helt sikkert. Jeg er død. Fuck, var det dårligt. Der er tre hold. Tre hold. Ja, jeg ved ikke, hvor mange der er. Jeg tror, der er tre hold. You're in a gulag now. Survive to earn redeployment. Win here and you return to the battlefield. Lose and your fight is over. Yeah, dead silence pusher hammer. You can still fight, soldier. You can translate. Now get back out there. I'm alone. Locking shotgun. Jeg dør. Jeg røg så langt ud af... Ej! Tis! Jeg røg ud af banen og kunne ikke nå ind igen, mand. Fuck. Jeg er ud. Nej, nej. Det er helt ondt, Danny. Det sker for selv den bedste. Jeg har penge til at købe dig fri, hvis jeg kan komme rundt om. Ja, er den inden? Hvad mener du? Inde i bunkeren? Nej, ah, den er udenfor. Nå, vi skal ned og købe Danny fri. Jeg kan købe ham fri. Alright. Ja. Vi kan købe UAV'er. Ja, vi kan. Oh.
prøve igen den. Ja, skal prøve at lade være med at ryge ud. Altså, det er den i hvert fald ene måde, måden at gøre det på. Nej, jeg skal nok lade. Jeg er så fyr af. Skatter. Locking shotgun. Allied UAV overhead. Hunt them down. Hvad? Kun lidt holdt tilbage op på toppen. Ja, okay. Kan jeg ikke huske, jeg har sagt. Har du pladet den? Marking the enemy target. Allied UAV overhead. Hunt them down. Nå, cancel that. Det er oppe. Skal vi ned i den anden ende og push op? Der er et højt hus. Nu er han på vej ned i den anden også der. I. Assault rifle. De er på vej på bystation. Piss, man. Allied UAV overhead. Hunt them down. De er på bystation. Gas is moving in. New safe zone highlighted. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. You've got a loadout drop inbound. Ej, hvad er det? Cracker. Road patrol. Jeg har ikke nogen sniper, men det er der. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Hey, du kommer igen i min gulag. Jo, du gør. Nå, vi ser det ikke, så er jeg her. Hey. Nå, nu setting waypoint. Lå venstre. Teammate has failed. They're okay. Sent back to base. Det skal jeg se til dig. Den der lyddæmpe pistol, den slår kraft til den, og den er sjældent. Hvad slet så? Hvad er der fint? Ja, stik af. Det er ikke godt, det er noget. Skal ikke på loadout eller noget? Mark the aid station. De er alle fire løber den vej. Ja. De løber over til Danne. Nej, alt det, det er lukket, Mark. Alt det, nu løber den her vej. Det er lukket, ja. Alt sammen. Mark, Mark, det er op. Der er en bystation. Så kan I få nogle penge, og så kan I måske købe en fri. Og har også lukket her. Sales. Okay. Yep, alt er ryddet. Ja, så er det nok også længere. Vi kan prøve længere op, og jeg kan ja, heroppe af. Never mind. All friendlies are in the safe zone. Mark the aid station. Oops. Det er lige hernede, der bliver skudt. Ja. Location marked for you. Enemy nearby. Oj, hvor kassekniv. Kassekniv lige ryk. Løn i huset. Eller over til venstre i hvert fald. De var to. Den. Ja. Den. Kaskniv. Mark, skal du gå over og hjælpe Philip? Jeg vil prøve at købe en af fri herovre. Der er en bystation over Philip. Det var... Jamen, var det ikke der var mennesker? Jamen, der er en. Hvad så her? Der er masser. Ej. Er det en cluster strike? Der er penge til den første. Det har du haft et stykke tid.
Nej. Det er bare noget. Ja, ja. Skal vi være, det er nok det bedste. Så er det gratis. Sweet. Men det er altså wave 3, det er fire save. Bare nedad. Skal da lige have den her? Position marked, airstrike, hit it! Hvis nu du selv dør, Mark, så skriger jeg. Ja, ja, det gør jeg altså. Det gør jeg heller ikke. Jeg har styr på det. Så skal vi begynde nye headsets. Og en tur til øvrigt. Ja, er det snart færdigt? Tagging aid station. Let it go. Mark the aid station. Og så ned og se på os alle sammen. Gas is right on your tail. Og lige den der lægger jeg lige. Der, jeg har sat en UAV op. Kan vi godt hurtigt loot os til det sidste? Okay, der mangler lyde på på rigtig mange ting. Jeg har en munition box her. Lækkert. Og en super skyder der. Super skyder. Hvor er ja, den er god. Den har smidt her. Ja. Er det ved siden af super skyder? Ej, hvor er jeg meget lækker. Ja, jeg er også meget. Next objective updated. Hopper mark. Det der, det er en super skyder. Ja. Skal vi tage den her scavenger der? Ja, det er sgu lige godt. Contract objective marked. Har du skudt den herovre? Ja, jeg har heller ikke fået det herovre, synes jeg. Skal vi ikke have vores loadout først, inden vi går i krig, eller er det lige? Loadout? Ja, vi skal bruge sådan. Vi har penge sammen, jo. Ja, det er det, vi... Så. Ja, vi går ned og prøver at tage den her... Guarantee, så vi får penge til det. Yes. Contract complete. All supply boxes found. Det har vi nu. Det har vi nu. Der er en buy station længere fremme. Ja, lige herovre, ja. Tagging buy station. Der har ikke været nogen på den. Get to the new safe zone. Gas er en harvester en lille hurtig skyder, eller... Aner det ikke meget. Maybe ikke endnu. Vi mangler lige dine sidste penge, Don Bolognese. I plejer at være min Google, jo, til det her spil. Ja, vi har lige startet. Ja, ingen ved noget. Ej, I må have læst lidt op på det. Gas. Come on, boys. Get the money, get the loadouts. Come on in. Yeah, I like it. Couldn't worry us. I'll give you a cut. I'm away. Loadout drop inbound. Allied UAV overhead. Hunt them down. Der har noget small arms, de kunne være. Yeah. Mark that sniper. Yeah. Grab that losing ground. Yeah. Move it. Found a submachine gun. Grab those small caliber rounds. Grab those small caliber rounds. Type 100. Gotta get to the safe zone. Ej, det er meget åbent det her. Der er bare ingen dække overhovedet.
kaster også bare random kasser over det hele, mand, midt ude. Ja, det er helt vildt så mange kasser der. Og lige om lidt bliver det restocked. Ja. Bravo, small caliber rounds. Ja, Chuck. Så har jeg fuldt, så kan vi sikkert vise mig flere. Ja. Jeg tror ikke, jeg bliver ved ret meget længere. Jeg er eddermame træt lige pludselig. Jeg er også lidt brugt. Der er 20 hold tilbage, mand. Hvor fanden er de henne? Der er nogen, der skød til højre. Lige op foran os. Lige op foran os. Lige op foran os. Marker. Ja, men så lavede den det der kig på uret der. Location map for you. Now, cancel that. Target is definitely not friendly. Der, i den ruin deroppe, er der en. Ja, han løber herovre nu. Nej, han løber ud til venstre. Ja, præcis. I'm on the shooter. Er det bare ham alene? Godt ind. Skyld. Skylder han på jer? Nej, det er mig, der skylder på ham. Med en sniper, der larmer. Gas is moving in. New safe zone high. Bunker er på toppen. Jeg er på vej op også. Kæft, hvor er det bare det her. Hvis der er nogen, der skyder på mig, så er jeg jo færdig. Ja. Jeg er lige bag dig til venstre. I know the feeling. Ja. Men vi skal bare helt op, skal vi ikke? Sådan. Jo. Bare push. Jo, synes jeg også. Ej, hvor savner min heartbeat, mand. Det er så løb I opad, bare op ad bjerget her, eller hvad? Ja, lidt ja. Til højre. Ja, bare lidt til højre, så kan man op. Det der rødbrune der, der kan du komme opad. Ja, oh, her, ja, se der. Der er fjender heroppe på muren, så er Michael. Bag ved dig. Jeg hører dem også her. Ej, der er lige vandet over ved husen. Lige her også. Der er lige kommet en falsk. Ja, der. Targets in my sights. Down on. Der er også folk heroppe. Ja. Skal du blive købt fri lige nede bag os? Nå ja. Ja. Jeg står og skyder med dem. Nå, de er, i, de er i zonen her. Okay. Kom op. Rally point marked for you. Er der nogen over på blå eller hvad? Der er ja, ja, det er der. Så er der også nogen på orange. Lifeping over her. New safe zone highlighted. Der er 2-3 mand over minimum. På orange? Nej. Over ved det hylden herovre. Ja. Precision efter os. Precision er står han lige op på bunkeren og noget andet, så står han lige op på. Han står lige op på taget, ja. All right, all safe. Tænk det bare ved med at fisse rundt over i brød, man sidder mange bløder på den. Hvor er jeg træt, mand. Er nogen, der har noget ekstra af jer? Ja. Der er kun 76 skud tilbage. Værsgo. Tak. Fornemt. Ikke endda død her.
Er du oppe? Jeg er oppe, ja. Jeg er oppe. Jeg er lige blevet res. Prøv du bare op at stige nu? Ja. Ja, ja. Må lige løbe rundt lige ovenover os. Bare ikke høre på mig. New safe zone high. Jeg er helt oppe på toppen nu. Enemy nearby. Enemy dropping into the AO. Lad være at kigge ud over den vej. Hvordan kom du derop? Der er en sti her. Got a field upgrade. Shit, det kan godt være jeg har klippet os nu. Ja, undskyld mig på den der den har hans jakke ikke sådan noget. Er det bare mig, der har blivet her? Der var den, har det. Okay, det bliver svært, det der. Safe zone's pretty far. Stick by an enemy nearby. Jeg bliver beskudt over her. Der var en derovre. Ja. Location. Der står også en der. Enemy nearby. Nej, nu kommer gassen, mand. Ligger noget lort. Ja. Ah, jeg fik ham. Rigtig lort. Jeg bliver fanget i det her. Kan jeg lige så godt sige. Ja. Jeg ved ikke, hvordan man kommer ud. Kommer ind herovre. Going on. Fjenderne henne. Frag on the way. Der, der er også nogen bag ved dig, Michael. Okay, nu står vi bare rigtig rødt der, ikke? Ja, hvis den rykker den anden vej, så er vi helt på skideren. Det gør den. Fuck. Gas is closing in. Så skal jeg pushe den ud. Nej, jeg har den. Keep the pressure on. Og hun skal ikke så skidt alligevel. Tre personer tilbage. Eller to måske kun. Er det dem der hoster? Nej. Det var mig. Dig. Oh, yeah, det er mig. I jeg skal lige have en søgevarker. Ja, de skal den her vej, så vi har dem. Der er to personer tilbage. De må jo skue op her, ikke? Jeg kan ikke komme op. Ja, det kan jeg da heller ikke, men de må jo sgu da dø før os. Det skulle hvis de ikke var op over. Det, der kunne man ikke. Det kan jeg ikke. De kan være inde i, de kan være nede måske. What? Ja, de er fucked up til det. Eller også er de inde i inde i vi vandt, der var smukt, mand. Ikke sluppet. Nej. God slutning. Første aften på Caldera, første sejr. Det er fedt. Hvad der? Ja, jeg skal lige sige, at den der busk kommer hen. En af de sjældne, hvor alle er i live. Ja. Hvad? Hvad? Hvad?